Vi skal nu se på, hvordan vi kan bruge Mabel til at reducere og omskrive udtryk. Vi ser for eksempel, at man har et udtryk her, der hedder x gange x i tredje over x n. Sådan et udtryk der. Og jeg trykker enter. Så kan Mabel godt reducere sådan lige lidt. For eksempel her, plus 1, minus 1, jamen de vil gå ud med hinanden, og det har Mabel heller ikke taget med hernede. Typisk i en eksamensopgave skal man reducere et udtryk ved hjælp af kasseværktøj, og det kunne være en brøk som den her. Den her kan godt reduceres yderligere, og til det kan vi bruge kommandoen simplify. Så hvis jeg skriver simplify, og så kopierer jeg lige mit udtryk her ned, og parentes omkring, og trykker enter, så kan vi se, at det her udtryk kunne altså gøres endnu mere simpelt og komme til at se sådan her. Det kunne også være, at vi har brug for at få gange parenteser sammen. Hvis vi fx har fået en andengradsfunktion på faktoriseret form, den kunne se således ud. Og vi gerne vil have den almindelige forskrift. Det vil sige, at vi gerne vil have ganget alle de her parenteser ud. Det kan man selvfølgelig gøre i hånden, men man kan også få Mabel til at gange parenteser ud ved at skrive expand. Så skal udvide vores udtryk her. Kopierer vi lige ned. Sådan. Og så får vi altså den almindelige forskrift ud, kan vi sige. Så kunne det være, at vi havde brug for at få samlet nogle led i en ligning. Det er, hvis der indgår flere forskellige variable, eller flere forskellige bogstaver, kan vi sige. Prøv lige at skrive et eksempel op her. X gange a. Sådan der, for eksempel. Så trykker jeg enter, og så vil Mabel automatisk lige prøve at reducere det lidt, det har han gjort her. Nu kan det være, at jeg gerne vil have samlet ledene med x. Vi kan se, at der er led her, der har noget med x at gøre, og der er led her, der har noget med x at gøre. Så lige få sat x uden for parentes i de to led, hvis det er muligt. Så kan jeg bruge den kommando, der hedder collect. Jeg skal altså samle led. Sådan. Og så skal jeg have fortalt Mabel, hvad er det, jeg gerne vil samle. Det var x, leden jeg gerne vil samle. Så skriver jeg komma x og enter. Så kan vi se, at det led her, hvor der indgår noget med x, og det led her, hvor der indgår noget med x, de kan samles og blive til det her led. Hvis det var a, jeg gerne ville have samlet, altså de her to led, så ville jeg bare skrive komma a til sidst. Og så vil den samle ledene her med a. En fjerde mulighed, det er, at jeg måske gerne vil have faktoriseret et udtryk. Og vi kunne lige prøve at se, om vi kan få Mabel til at få faktoriseret den her andengradsfunktion for os tilbage til den oprindelige faktorisering her. Til det skal vi bruge kommandoen faktor. Og så kopierer jeg den her ned. Det jeg gerne vil have faktoriseret, hvis det er muligt. Og det var det selvfølgelig her, vi kommer tilbage til den oprindelige form. Vi skal også passe på, at vi kan ikke altid faktorisere et andengrads polynomium ved hjælp af Mabel. Hvis vi for eksempel har en andengrads funktion, der hedder 3x i anden plus 6x minus 1. Sådan. Så vil jeg lige prøve at faktorisere den. Sådan. Og så sker der ingenting. Det kan være, at der ikke er nogen nulpunkter. Så kan man jo ikke faktorisere den. Men det kunne vi jo lige prøve at tjekke ved at prøve at tegne funktionen. Skrive plot funktion. Og så kan jeg faktisk se, om der er nulpunkter. Ja. Så Mabel burde jo faktorisere den, hvis den altid vil gøre det her. Men det gør den ikke altid. Og det kan skyldes, at de her nulpunkter her, det er nogle kommatal. Så man alligevel ikke får en pæn faktorisering. Så husk lige, at vi ikke altid får faktoriseringen med det samme.